Hej og ja. Velkommen til videoen, hvor jeg vil bevise f af x lige med x i anden, hvor et f mærke x så er lige med 2x. Vi beviser for et andengradspolynom. Jeg kiggede først på at bevise et andengradspolynom, hvor jeg både havde førstegradsledet og konstantledet med os, men ja, så gik det op for mig, at det var så ikke den, jeg behøvede at bevise. Jeg kunne bare bevise den ved at lade timen. Men jeg har også lært den anden, Johanne, selvom jeg var nødt til at bruge en eller anden mærkelig hjemmeside, men også, jeg fik også lidt hjælp af chat til den, fordi jeg forstod den ikke, men nu har jeg faktisk også forstået det bevis, så det ikke kun er den her andengrads, men jeg tænkte ikke lige, det var den, vi skulle leve, fordi det blev for besværligt, at skulle skrive alt sådan noget, men ja, nok snakke om det. Det første vi gør i det her bevis, det er, at vi ser på differentialkoefficienten, som findes ved f mærke x og delta x går mod 0 i f af x plus delta x minus f af x divideret med delta x. Så nummer 2 vi gør, det er vores funktion, det er jo f af x med x i anden, så vi sætter x i anden ind i vores funktion, så det bliver x plus delta x i anden minus x i anden divideret med delta x. Og her der har vi jo en kvadreret toledet størrelse, så når vi regner udtrykket ud, så får vi x i anden plus 2x gange delta x plus delta x i anden minus x i anden, selvfølgelig, som vi ikke har gjort noget ved nu, divideret med delta x, som vi heller ikke har gjort noget ved. Og når vi, der har lige vil vise, hvad vi har gjort i vores mellemregning herovre, fordi at når man regner en kvadreret toledet størrelse, så ganger vi parenteserne med hinanden, og så ganger ledene over, og det er derfra, vi har fået x i anden plus 2x i anden gange delta x plus delta x i anden. Det næste vi så skal gøre, det er, at vi skal reducere udtrykket, og der får vi, nu læser jeg bare, at der får vi 2x plus delta x. Og jeg vil gerne lige, hvis jeg kan strege ud, hvad det er, der er sket. Fordi det, der er sket, det er, at vi har det her minus x i anden. Det går ud med x i anden, vi har til at starte med. Så har vi 2x gange delta x plus delta x i anden. Når vi så dividerer og reducerer det, så bliver det første delta x, det bliver fjernet. Og så har vi plus delta x i anden, der bliver det ene, for der er 2, der bliver det ene delta x fjernet, så der kommer til at stå plus 2x plus delta x. Ja, så til sidst i fjorden, der tager vi grænseværdien af, hvad det nu hedder, det er, hvor når vi lader delta x gå mod 0, så forsvinder delta x i udtrykket, og vi får 2x, og det er derfor, at den afledte funktion så kan, eller derfor den afledte funktion så er f mærke x lige med 2x. Og dermed har vi så, ja, nu kan jeg jo lige tegne sådan en. Dermed har vi så fundet beviset og svaret på, ja, vi har bevist en andengradspolynom, hvor at det kun har været med andengradsledet. Ja, det var det.